skal vi prøve det, som Malte han gjorde? Ja, og holdt som ja. I dag skal vi prøve den her challenge, hvor man ikke må grine. Man må ikke tale og grine. What? Så man må godt smile, men man må bare ikke tale og grine. Nej. 3, 2, nu starter den. Ej, venlig. Jeg skal holde grine af for sidst. Der var en hej, der prøvede at spise et eller andet pis, og så gik det alt sammen. Ja, og det der, og den der. Den er først, der gik amok. Ja. Okay, 3, 2, 1. Ikke tale, Grin. Og jeg har 2 liv. Nej, vi har 3, mener jeg. Ja, 3. På grund af, at den er alt for sjov. Ja. Ja, og det har Malte også, og det har jeg også. Vi alle sammen har 2. Ja, hvis man griner ved det, og det gør man flere gange, så skal den skifte, før at man griner igen og dør. Ja. Det var det, jeg tog sidst. Det er altid, når I griner, så kommer jeg selv til at grine. Seriøst? Ja, Christian, det er fordi, du griner. Hvis du skal grine, så tag den ene hånd væk, og bare tag den op for munden. Ja, og hold dig for næsen. Ej, det der kræfter med ikke sjovt. Go. Markus, du penge. Nej. Markus har 1. Jo, du kan sådan. Jamen, det er fint. Det tæller ikke på det der. Det tæller for grunden. Ja, det er for grunden. Ja, det er Jonas. Okay. Jeg har stået 2 på det. Nej, du har jo ikke. Du kender godt det, når man skal i halsen. Nej. Okay, vi alle sammen har 2. Ja. Han har smidt lidt. Ham der Marco. Hvad? Han har smidt lidt. Han har tykt ansigt. Det var ikke engang sjovt. Nej, hvorfor spiller han på en tips? Yeah. Det er mærkeligt, men ikke sjovt. Ja. Yeah. Han er bare sådan, fuck det var politisk. Ja. Yeah. Det er ikke engang tæt på finaletid. Nej. Moren taber. Ej, hvad skete der lige der? Aha! For en kat, der røg ud af en altan. Så finder en spider-man. Det giver bare ikke nogen mening. Nej. Så er spider-man bare derinde. Hej. Hvorfor leder han ind i høen? Check one. Det er bare noget for en plastik. Det er bare en røv af en plastik. Markus, du griner. Det gør jeg ikke. Jeg håber, det der kommer væk. For jeg kan mærke, jeg skal tage at grine, når I griner. Okay. Mamma, vi har 1, 2 og 2. Ja. Markus, du ved. Nej. Jo, du gjorde det godt sådan. Det gjorde det også. Markus, nej! Jeg gjorde sådan her. Sorry, man. Markus, du har det ud. Ja, jeg har kun 1 liv til tilbage.
stød, Jonas. Nej, nej, jeg har. Nej, jeg har. Jeg har kun et liv tilbage. Men se, hvad er der sker? Nej, bagefter det der. Hvor er sin pæk? Nej, bagefter det der. Bagefter det der. Mig og Mal, de har et. Nej, det er der det ikke, fordi det her er nye grin dag engang. Så. Mig og Mal, de vi har et. Du sår sin pæk. Søn. Ja. Den der engang sjov. Nej. Ej, lol. Ja. Det er det faktisk. Ja. Ej, nu er det grønne hvidt. Lol. I ved jo, hvor alle de siger lol. Ej, det der er nemlig også sejt. Ja. Ja, jeg vandt! Ja, jeg vandt! Ja, okay, nu skal vi se, hvor lang tid jeg kan overleve. Nej, vi skal se, hvor lang tid jeg kan overleve. Du grint. Ej, det var bare fordi, at man det andet gjorde en sjov. Ej, den rammer mig sådan. Okay, jeg skal. Okay, det er lidt sjovt. Hvis vi... Vi skal have den her op på en måde, på grund af, hvis nu vi kommer til at grine. Så jeg kommer lige til at grine, når der er andre gør det. Hvor lang var den? Du er snart i finalen. Ej, det var sådan for sin fortus. Oh yeah. Her. Du må ikke grine! Jeg kommer til at grine! Du skal også holde dig for næsten! Hvorfor er jeg aldrig ude at cykle? Mor, du må ikke sige noget! Jeg skal overleve og ikke at sige noget, og ikke at grine. Jeg er næsten nået til finalen. Åh, du er der næsten! Ja. Du går ned og henter mys ting. Ja. Nu er det finalen! Oh. Ej. Den der sjov. Nu er jeg død, men jeg vandt så meget. Jeg kom der.